Hej og velkommen til denne video, hvor jeg vil vise dig, hvordan du bruger og konfigurerer anti-click fraud. Efter du har installeret pluginet og aktiveret den med en gyldig licens, så er der to menupunkter til pluginen her. Konfigurering og IP-kontrol. Inde i konfigurering, der har vi 4 faneblade: anvendelse, konfigurering, reklamekode og support. Inde i fanebladet anvendelse, der har vi instruktioner for hver af sektionerne, hvor vi kan læse lidt mere om, hvad det går på, hvad det betyder, osv. osv. Man skal bare klikke på overskriften for at få vist teksten. Hvis vi tager fanebladet konfigurering, så vil jeg lige gennemgå mulighederne her. Behold data, hvis plugin bliver afinstalleret. Det vil sige sig, at hvis den her er slået til, og du afinstallerer dit plugin, dataene vil forblive i systemet. Dette er meget nyttigt, hvis du har planer om at geninstallere pluginen på et eller andet tidspunkt i fremtiden, og gerne vil beholde de nuværende data. Tillag shortcodes i widgets. Den mulighed, den er der, hvis du vil vise reklamer ind i dine widgets. Og som det står her, muligheden kan allerede være aktiveret af et andet plugin eller til theme eller temaet selv. Så tjek det lige inden du slår den her til. Hvor lang tid minimum indtil reklamerne bliver vist igen. Her skal man angive antal timer før reklamerne bliver vist igen for vores besøgende, i hvert fald dem der har klikket det maksimale antal gange inden for en given periode. Og det maksimale, eller maksimum, hvor lang tid maksimum indtil reklamerne bliver vist igen, hvor man angiver maks antal tid, der skal gå før man viser reklamer igen inden for en bestemt besøgende. Det maksimale antal klik, det siger sig næsten selv. Her kan man angive, hvor mange kliks man vil angive, eller hvor man vil tillade per periode. Og der kan man tillade så mange, som man har lyst til. Jeg vil selvfølgelig foretrække et lavt tal, normalt 1 eller 2, men det er op til os selv. Undlade besøgende fra ukendt lande. Den mulighed er meget nyttig, hvis vi har mange besøgende, som har en ukendt IP, eller en IP, hvor man ikke kan beregne, hvilket land de kommer fra. Og normalt, jamen Google AdSense og alle de andre reklameplatforme, de plejer ikke at være særlig glade for de kliks, der kommer fra IP-adresser, hvor man ikke kan bestemme, hvilket land de kommer fra. Så det er en god idé at have den her slået til. Undlade din egen IP, det er en meget nyttig, hvis vi for eksempel vil undgå, at vi selv laver kliks, når vi er i gang med at kigge på vores side, hvis vi har lavet et eller andet ændring, eller et eller andet tilføjet ny funktionalitet. Hvis man slår den her til, så søger systemet efter vores egen IP, og foreslår den her, som skal tastes ind i feltet, eller kopieres. Yes. Undlade besøgende fra bestemte lande. Den mulighed, den er meget nyttig, hvis der er nogle bestemte lande, hvor vi ikke ønsker at vise reklamer. Der kan være mange forskellige årsager, men her har jeg krydset af 5 lande: American Samoa, Guadeloupe, Paraguay, Portugal og Argentina. Det vil sige, at
Der vil ikke blive vist reklamer for de 5 lande her. Når vi ligesom er tilfreds med vores indstillinger, så skal vi altid huske at klikke på dem, ellers så mister vi dem. Reklamekode. Herinde der kan vi indsætte vores reklamekoder, og systemet den understøtter både reklameplatformer, som anvender iframe, og reklameplatformer, som ikke anvender iframe. Det der er vigtigt, det er, at man skal angive et ID, som hører til reklamen, og den skal være unik. Så der vil jeg bare skrive mit ID. Sådan. Igen det samme som forrige. Når vi er færdige med at sætte vores reklamekode ind, så husk at klikke på gem. Sidst men ikke mindst har vi support-fanebladet. Og hvis du har spørgsmål eller forslag til forbedringer, er i tvivl om noget, eller problemer med vores plugin, så kan du klikke på billedet, og du vil blive ført til pluginmarket.net, hvor du vil kunne starte en support-sag. Lad os kigge på IP-kontrol. Inde i IP-kontrol har vi 2 faneblade, IP-styring og IP-kontrol. Inde i IP-styring har vi 2 muligheder. Slet database, som siger sig selv, hvis man klikker på knappen slet alt, så vil alle vores data i databasen simpelthen blive slettet. Man skal passe meget på med den knap, fordi hvis man klikker på fortsæt, så kan man ikke komme tilbage. Så fanger bordet. Den funktion den kan være meget nyttig, hvis man for eksempel har kørt i et stykke tid og har en database, som har vokset sig meget, meget stort, og man lige vil måske starte med nogle friske data. Rens database. Den er en lille smule mere avanceret end den forrige. Her skal vi vælge en dato. For eksempel jeg vil tage den 1. februar 2017. Og klikker man på knappen udføre, så vil alle data før 1. februar 2017 blive slettet. Det vil sige, at det er ikke alt data som den forrige mulighed, men det er nogle bestemte data før en bestemt dato. Det samme gælder med den her handling. Man skal passe på med den, fordi når man klikker på fortsæt, så er der ikke no comeback. Så meget nyttigt, men det kan også være meget farligt. Lad os kigge på IP-kontrol fanebladet. Herinde, der har vi fuld kontrol og styring over de IP, der besøger os. Man kan sortere efter IP, man kan sortere efter land, om den pågældende adresse bliver blokeret eller ej, fordi den har nået det maksimale antal kliks, man har konfigureret ind i konfigureringen. Man kan også sortere efter dato, og datoen her det er datoen for den sidste klik fra den pågældende IP. Og så risikofaktor. Risikofaktoren det er en faktor, som bliver beregnet af en algoritme, som er udviklet af pluginmarket.net, og som tjekker over 80 forskellige parametre for at beregne, hvor giftig en klik fra en bestemt IP kan være for os. Man skal lige klikke på beregn risikofaktor, og så starter den med at beregne det, og resultaterne kommer lidt efter lidt ind. Se, det begynder at komme nu her. Okay, antal kliks. Det er det antal kliks, den pågældende besøgende eller IP-adresse har foretaget sig, siden de startede med at besøge os. Og manuel blokering, der kan vi bestemme eller vælge, om vi vil blokere en bestemt adresse for reklamer.
det kan være, at der er en eller anden adresse, vi ved, de er efter os, og de laver klikbombing mod os. Så det vi kunne gøre, det er at klikke på knappen her, og så vil den skifte over til blokeret, og det vil sige sig, at alle reklamerne for den IP-adresse vil aldrig blive vist. En ting jeg godt kan lide at gøre, det er at sortere på risikofaktorer, og alt dem der ikke er grønne, den plejer at blokere. Så her, der kunne man ligesom sige, nå ja, men de her IP-adresser, de har en risikofaktor, som er over 5, og så derfor er allerede orange. Den her, den har jeg blokeret 40, fordi det var lige en bestemt adresse, som jeg ikke vil have med. Og på den måde her, der kan vi se, der har vi blokeret alle de IP-adresser, der har en høj risikofaktor. Men igen, det er op til en selv, hvornår man vil begynde at blokere IP-adresser. Selvfølgelig på samme måde, man har blokeret en IP-adresse, kan man bare gøre den aktiv igen med at klikke på knappen. Det var det hele. Tak fordi du kiggede med, og jeg håber, at jeg ser dig snart på plugin-markedet som kunde. Tak.